Hej piger. I den her videoguide vil jeg gerne vise, hvordan du holder styr på, hvor mange visninger der er på dine stylings. Når du deler content fra Visk og bruger linket fra delskuffen ude i venstre side, kan du følge med i, hvor mange visninger din update skaber. Og du kan se, hvor mange der besøger Visk via dit personlige stylistlink. På min konto, inde under Affiliate Stats, kan du følge med i, hvor mange visninger dine enkelte stylings har genereret. Hvis du klikker på linket længst mod venstre ved hver statistik, kan du se den side, du har linket til. Klikker du på Show Stats, kan du se, hvor meget trafik du samlet har skabt. Her kan du både se, hvor mange der er klikket ind på visk.com via dine links, og se, hvilke dage der har været mest trafik. Det er også muligt at få en oversigt over, hvor mange der har kigget på dine stylings, enten den seneste uge eller sidste år. Jeg håber, at guiden gav dig et overblik over, hvordan du følger med i, hvor mange der kigger på dine stylings. Vi ses.